Hej, jeg hedder Mathias. Jeg arbejder for Rigsgaard Tænk og Solar, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du sætter et batteris timer fuse på dit Growatt mod-system på computeren. Inden vi går i gang, skal det siges, at denne guide giver dig adgang til at ændre indstillinger i meget avanceret hardware. Du må derfor aldrig ændre indstillinger, hvis ikke du er fuldt underforstået med konsekvenserne. Forkerte ændringer i nogle af disse indstillinger kan enten betyde beskadigelse eller fuldstændig ødelæggelse af dit batteri. Derfor vil jeg nu vise, hvordan man korrekt indstiller timer fuse. Det første vi gør er at gå til server.growatt.com/login. Herfra kan du indtaste brugernavn og adgangskode og trykke login. Ved login kommer du til din egen bruger på Growatts hjemmeside. Når du er det, scroller du ned til dit device og trykker setting. Growatt giver altid en disclaimer, som du skal godkende, før du kan ændre i dine settings. Jeg gentager, du må ikke ændre i disse indstillinger, hvis ikke du er fuldt underforstået med, hvad det gør. Dette kan fx være under EMS, hvor vi har Off-Grid Battery Discharge Stop State of Charge, så som udgangspunkt altid er sat til 10%. Det er den, da hvis batteriet kommer under 10%, enten beskadiges på sigt eller fuldstændig ødelægges. Derfor anbefaler vi ikke at ændre ved denne. For at ændre i timer fuse, går vi ned under Export Limit Settings. Her kan vi se en række timeslots. Ved hvert timeslot kan du vælge nogle forskellige modes. Load First prioriterer dit forbrug. Battery First prioriterer opladning af dit batteri. Grid First prioriterer afladning af dit batteri. For at ændre i dem her, vælger du først og fremmest Mode, så et tidspunkt. Det kan fx være 01 om natten til klokken 2 om natten, hvor strøm er billig. Og så skal du trykke Enable. Ved bare at trykke Yes, kan du se, at vi skal indtaste password. Passwordet er altid Growatt, det år vi er i, den måned vi er i, og den dag på måned vi er i. Når vi har indtastet den, kan vi trykke Yes. Ved en successful message betyder det, at inverteren har modtaget denne kommando. Hvis vi går videre og for eksempel tager load first, da det er forbruget, vil det være smart for eksempel at sætte mellem kl. 6 og mellem kl. 8, hvor man er stået op, og det er før arbejde, som vi også enabler. Endnu en gang trykker vi bare Yes. Hvis man får denne besked, er det fordi Growatts server eller din inverter er i gang med noget. I dette tilfælde går man som regel bare ud, venter en lille smule, går tilbage til setting, samme procedure som før, man godkender, trykker Yes og prøver en gang til. Og vi trykker Yes. Så virker det. Hvis vi også vil have en sidste parameter med, Grid First, det kan fx være mellem kl. 10 og kl. 11, så betyder det, at dit batteri aflader i den her tidsperiode. Samme fejl, samme procedure, vi går ud, venter lidt, prøver igen.
Sådan der. Nu ved du, hvordan man korrekt indstiller time of use på din mod Grovat model. God fornøjelse.